Overby, det blev til 90 minutter i den første træningskamp hernede i Tyrkiet. Hvordan var det? Det var hårdt, men godt. Vi fik trænet 3-5-2 i første halvleg. Og gik tilbage i 4-4-2 i anden. Og ja, altså jeg synes vi sidder på kampen i første halvleg, men de får spillet sig igennem og får desværre også udlignet. Liam laver gode ting på målet til 1-0, hvor han får fremtvunget et straffe. Men ellers så synes jeg, at drengene gør det godt. Vi kæmper for sagen. Lykkes måske ikke på den sidste tredjedel med alt det, vi gerne ville. Og så bliver det jo vi skal bare arbejde videre. Vi har stadigvæk 8-9 dage endnu, så der er masser af tid til at bygge på. Vi har kamp allerede igen i morgen, og vi har også en træning. Hvad er det vigtigste for jer spillere at få gjort nu her efter denne her kamp? Ja, at få løbet af og komme ned i poolen og få spændt ud og få spist en masse. Så vi er klar til træning i morgen og kamp i morgen eftermiddag. Morten, det blev til en 1-1 i den første testkamp hernede i Tyrkiet. Hvad har du at sige til de første 45 minutter? Jamen altså, det har sådan set at sige. Jeg synes, vi i dele af spillet gør det godt. Man kan godt se, at vi mangler et stykke i forhold til fortroligheden på bolden og så videre. Det er også et nyt underlag. Så der mangler vi lidt, men jeg er meget, meget tilfreds med hvad kan man sige, paratheden og måden, vi justerer under kamp. Så det var meget, meget, meget fint tilfreds med. Nu siger du selv det der med at justere. Inden i anden halvleg, der justerer du lidt i formationen. Hvorfor gør du det? Jamen, vi bruger opstarten på at se, hvordan vi kan styrke os bedst muligt. Og en del af det er at prøve lidt forskellige formationer selvfølgelig inden for stilen. Men det der med at kunne tilpasse og kunne ændre nogle ting i kampen, det arbejder vi lidt på. Så det var egentlig bevæggrunden for det. Så plus at de satte et friskt hold ind. En helt flok friske roser, som havde lidt mere fysisk overskud, end vi havde andet leg, så det var om at strukturere sig rigtigt ud af den kamp. Vi er landet hernede i Tyrkiet og i nogle nye omgivelser. Hvordan synes du, faciliteterne er hernede, både træningsmæssigt og hotelmæssigt? De er i top, synes jeg. Altså, vi er kommet ud til træningsanlæg i dag, som er velplejet og godt, og spiller et kamp i dag på en fantastisk god græsbane, så der er ikke noget at sætte en finger på der, så kan man sige, på hotellet her, der er også alle de faciliteter, spillerne skal bruge for at få en optimal træningslejr. Altså, god mulighed for at restituere, god mulighed for at forberede sig. Så meget, meget, meget tilfreds med setup.